Jeg hedder Louis Becker. Jeg er partner i Henning Larsen Architects, og jeg vil gerne invitere ind og se en udstilling om København på mange måder, eller en arbejdsmetode, hvordan man kunne arbejde med København. Når du kommer ind i udstillingen, det første du ser, det er i virkeligheden et stort bord med 8-10 studerende, der sidder og arbejder på et af spørgsmålene, vi har stillet. Et af spørgsmålene er, hvis København skulle fortættes til 400%, hvad kommer der til at ske? Hvad er det for en by, vi så får? Hvad hvis vi arbejder med bæredygtighed som sådan rent designparameter og ikke noget andet? Hvad hvis vi arbejder med økonomi som, som designparameter? Hvad sker der så? Så det er det første, du ser. Det næste, du forhåbentlig ser, det er, at vi har projekter hængende rundt på væggen, som demonstrerer andre steder i verden nogle af de her spørgsmål, vi har stillet fra Tyskland, Saudi-Arabien, Georgien kommer til at være i udstillingen. Arkitektprojekter er påvirket af mange faktorer. Det er altså ikke kun arkitektens drøm eller bygherrens vision. Der er også en masse om økonomi. Der er en masse om samfundsmæssige hensyn. Der er sociale hensyn, der skal gøres med projekterne. Mange af de parametre bliver aldrig rigtig eksponeret eller vist i projekterne. Det bliver meget, er det smukt, er det ikke smukt. Og det, når man arbejder med det, så er det i hvert fald meget spændende at forstå, hvad det er, der gør det. Og derfor vil vi i udstillingen også med de studerende arbejde med temaer omkring, hvordan økonomi påvirker arkitekturen, hvordan bæredygtighed påvirker arkitekturen, hvordan samfundsmæssige forhold påvirker arkitekturen. Det vi gør i sådan en udstilling, som afspejler vores egen arbejdsmetode, det er, at vi stiller spørgsmål. Det gør man altid som arkitekt i projekter. Hvad er det, den her opgave handler om? Hvad skal den løse? Når man stiller spørgsmålene, og tit får stillet spørgsmålet fra en bygherre, eller en kommune, eller en stat, så er det ofte, at man får et spørgsmål, som har været, kan man sige, forhandlet rigtig meget. Og det vil sige, at man får et spørgsmål, der tager rigtig mange hensyn. Men når man gør det på den måde, så ligger svaret også allerede implicit i spørgsmålet. Og det vil sige, at der er ikke så meget at tegne, det er bare at tegne det op, man gerne vil have. Og vi tror på, at det er en forkert måde at gribe det an på. Man vil sige, at man får aldrig andet end det, man allerede vidste på forhånd. Og hvis arkitekturen skal kunne bruges til noget, så skal den kunne mere end det.